I 1300-tallets Europa skete der en europæisk blomstring kulturelt med genopdagelsen af de antikke græske og romerske tekster. Det indledte en periode, vi kalder renæssancen. Omkring år 1300 var Europa der også plaget af stor hungersnød og den sorte død. Det halverede befolkningen mange steder og var resultatet af en overbefolkning. 1300-tallets Europa var stærkt påvirket af opfindelsen af bogtrykkerkunsten, der nu betød, at viden blev spredt blandt folket, og at den katolske kirkes magt blev svækket. I slutningen af 1500-tallet fandt Christopher Columbus Amerika, og Europa blev dermed bevidst om en kontinent i Vesten. Vasco da Gamas rejse til Indien betød, at nye handelsruter blev etableret, og at de europæiske nationers magt blev forstærket. Det var starten på renæssancen i Europa. Renæssance er fransk og betød genfødsel. Det blev muligt at forske i naturvidenskaben og universet. Det resulterede også i, at ateismen kom til verden. De italienske bystater havde gennem middelalderen samlet stor rigdom. Begrebet middelalder blev opfundet i renæssancen. Middelalderen fik sit navn i renæssancen på grund af, at man så middelalderen som en primitiv mellemtid mellem antikken og renæssancen. Grundprincipperne i renæssancen bygger på kulturelle værdier, som folket også kunne nyde. Renæssancen var altså præget af mange smukke bygningsværker, og det var også under denne tid, at protestanterne brød sig fri fra katolismen. Vi er i Tyskland i 1500-tallet. Martin Luther var en tysk munk, som ville ændre kristendommen til hvad vi i dag kalder protestantismen. Han ville afskaffe kirkens magt og ville have gudstjenester på folkets sprog. Det betød, at den almene borger selv fik lov til at tolke Bibelen. Før reformationens start var Martin Luther påbegyndt et jurastudie i Erfurt. Under et forfærdeligt stormvejr bad Martin Luther til Gud om frelse. Han lovede Gud, at han ville blive munk, hvis han slap levende ud af stormvejret. Efter at han var blevet frelst, valgte han at melde sig ind i klostret i Erfurt. Der begyndte han et teologistudie. Kort tid efter flyttede han til Wittenberg for at undervise i moralfilosofi. Martin Luther brugte det meste af undervisningen til at modvise den katolske idé om, at man gennem handlinger kunne opnå Guds velvilje. Under sine studier stod han på pavens afladsbreve, som er blevet indført for at få penge til opførelsen af Peterskirken. Det fører til, at han fremfører de berømte 95 teser. De 95 teser gjorde, at han blev kendt i hele Tyskland og i Rom. De fleste tyske lærde var enige med Martin Luther, og det førte til et opgør mellem de gejstlige og de lærde. Det medførte, at han blev dømt som en fredsløs, på grund af at den tyske kejser ikke ønskede at komme i unåde hos paven. Martin Luther søgte tilflugt på slottet i Wartburg. Der oversatte han det gamle og det nye testamente. Luther havde nu skabt stor splid mellem kirken og borgerskaben i byerne omkring sig. De begyndte at støtte hans protestantiske tankegang. Det førte til, at den lutherske tankegang blev grundlæggelsen af den protestantiske kirke i det nordlige Tyskland. Martin Luther dør i 1546 af sygdom. En kort introduktion til vores historie. Grevens Fejde. Den gule brik er kong Frederik den første. De blå brikker er Christian den 3. og Johan Rantzau. Papirstykkerne er byerne Malmø, Lübeck og København. Den sorte brik er Christoffer af Oldenburg. Den lille brik er Skipper Clement.
I Danmark efter Frederik den Førstes død i 1533 kunne rigsrådet ikke enes om valg af en ny konge. Uenigheden skyldes, at Frederiks ældste søn, hertug Christian af Slesvig-Holsten, havde demonstreret, at han var inkarneret tilhænger af det protestantiske opgør med den katolske kirke. Det betød, at de katolske bisper og deres tilhængere ikke kunne støtte hans valg som dansk konge, mens den protestantiske fløj i rigsrådet gerne så ham som rigets nye overhoved. Resultatet blev, at rigsrådet i første omgang skulle styre landet. Et andet emne til tronen var Christian den anden, der var blevet fængslet af Frederik den Første i 1532. Christian den anden var trådt tilbage før Frederik den Første på grund af et massemord på 82 svenske adelsfolk. Han var byborgernes og sandsynligvis også de fleste bønders favorit. Støtten til Christian den anden var især stærk i København og Malmø. Disse byer allierede sig med den fremtrædende nordtyske hanseby Lübeck, som var stærkt utilfreds med den handelspolitik, der var blevet ført i Danmark. Lübeckerne hyrede en slægtning af de danske konger, grev Christoffer af Oldenburg, som fører for en hær af lejetropper, der skulle erobre Danmark i Christian den andens navn. Det var efter ham, at den påfølgende krig fik navnet Grevens Fejde. I juni 1534 gik grev Christoffers hær i land ved Skovshoved nord for København, og i løbet af få uger fik han magten over både Sjælland og Skåne. Denne udvikling fik adelen i de øvrige landsdele til i juli måned at tilbyde hertug Christian den danske trone, og i august blev han hyldet i Horsens som Christian den 3. Han hyrede herefter den erfarne holstenske lejetropsfører Johan Rantzau, som startede med at angribe Lübeck fra Holsten. Her lykkedes det grev Christoffer og hans tropper at erobre Fyn. Senere bredte oprøret sig til Jylland. I september ankom Christian den andens tro mand, skipper Clement, til Aalborg, og han og hans folk fik snart efter bønderne til at rejse sig i oprør i hele det nordlige og vestlige Jylland, hvor en lang række herregårde og borge blev plyndret og brændt i den såkaldte Clemensfejde. I november blev der sluttet fred mellem Lübeck og Holsten, hvorefter Johan Rantzaus lejetrop her kunne bevæge sig op igennem Vestjylland og via Viborg til Aalborg, hvor skipper Clement og de oprørske bønder havde forskanset sig. Kort før jul lykkedes det Johan Rantzaus krigsvandte landsknægte at indtage Aalborg. Skipper Clement blev fanget under flugten derfra og siden dødsdømt. Tilbagegangen for de allierede i konflikten fortsatte i foråret 1535, da Johan Rantzau og hans hær drog til Fyn, hvor de i juni 1535 vandt en afgørende sejr over bønder og borgere ved Øksnebjerg. I juli gik turen videre til Sjælland, hvor al modstand nedkæmpes, indtil hæren nåede København, som dog langt fra var villig til at overhilse. Byen blev derfor belejret. Efter at Johan Rantzau vinder slaget ved Skåne i 1535, vælger Lübeck og Malmø at indgå fredsforhandlinger. De efterlod København alene, og først i 1536 måtte København give op efter et års belejring. Af Grevens Fejde blev altså reformationen og dermed introduktionen af den protestantiske kongestyrede statskirke, som bestod til demokratiets indførelse i 1849.
Derudover kom udgangen på Grevens Fejde til at betyde en nedgradering af adelens meget stærke stilling i samfundet, og dermed begyndelsen på den periode, som traditionelt betegnes som adelsvælden, perioden fra 1536 til 1660. Det kirkelige resultat af Christian den 3.'s magtovertagelse var, at de katolske bisper blev fængslet i august 1536, og i oktober samme år gennemførtes reformationen og det formelle opgør med den katolske kirke. Efter krigen fulgte også et retsopgør. Mest omfattende var det i Jylland, hvor alle bønder i den nordlige og vestlige del, som ikke kunne bevise, at de havde deltaget i oprøret, måtte betale en kompensation for ikke at blive henrettet. Mens de bønder, der endnu ejede deres gårde, mistede deres ejendomsret og blev kongelige fæstebønder, medmindre de var så rige, at de kunne genkøbe deres ejendomme.